Hej. Eleverne har delt et dokument med mig via deres OneDrive, og det dokument vil jeg nu gerne finde. Så jeg har logget mig ind på Office 365 og klikker på Waffelmenuen og vælger mit OneDrive. Så det er altså mit personlige gemmested i Office 365, hvor jeg kan have mapper og filer liggende. Jeg har også et område herinde, der hedder Delt med mig. Det kan også hedde Shared with me, hvis du er inde i en engelsk version. Og derinde kan jeg se, hvilke dokumenter kolleger og elever har delt med mig. Så her er de dokumenter, jeg leder efter. Jeg kan se herover, hvem der er forfatter på dokumenterne. Og jeg kan åbne et af dem. Her kan jeg se, at det er Johan her, der er forfatteren på dokumentet. Jeg kan vælge at redigere dokumentet her under Edit. Jeg kan også vælge at kommentere ved hjælp af kommentarfunktionen, og endelig kan jeg downloade eller hente en kopi af dokumentet. For at komme tilbage, kan jeg gå igen via Waffelmenuen og vælge OneDrive og del med mig for at se de øvrige dokumenter.